Hej mine damer og herrer, velkommen tilbage. Mit navn er Morten, og lad os simpelthen bare springe ud i Horror Story. Og sidste gang, det gik ufatteligt godt. Jeg fik genført den og den, hvis jeg ikke skulle tage meget fejl. Så lad os se, hvem jeg er nu, og lad os tjekke this out. Okay. Hvad er en okay. Så det er åbenbart en klovn med en ballon this time. Oh shit. Wow. Oh my. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal med toilettet deroppe. Oh my goodness. Ja, det var da ren held. Ah, plonser. Okay, det er til på toilettet. Okay. Oh my god, han tjekker alle toiletterne. Okay. And okay, en lidt mere venlig bane, kan jeg se. Ikke så stor som nogle af de andre baner, synes jeg. Okay, jeg kan se, at der er en sprøjt dernede også. Jeg ved ikke lige, hvad den skal bruges til. Jeg går ud fra, at saven skal bruges til træet, der er længere nede. Jeg kan se, at der er nogle kabler også. Yep, I was right. Det er kamera, jeg kan tage. Nej. Okay. Men lad os da lige få ordnet træet. Now. Go, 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 go. There we go. Ooh. Ah! Han så mig! Han så mig! Nå, vil du eller? Jeg vender tilbage til jer lige om lidt. Hej med jer. Så er jeg tilbage igen. Jeg snup den der først. Go, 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 go. Jeg tror ikke, han kigger herude med det samme. Jeg tror, jeg har tid til det her. Men lad mig nu se. Oh my goodness. Oh my god, det bliver forskrækket. Wait her. Wait. Han burde ikke se mig. Wait. Now. Go, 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 go. Kan jeg nå det? Kan jeg nå det? Yeah, yeah, yeah!
Go, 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 go. Op, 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 op til toilettet. Okay, go, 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 go. No, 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 no. Wait here. Wait right here. Okay. There. And wait right here. Til jeg kan få orden træet. Og så mangler jeg stadigvæk de der cuttere. Til jeg kan klippe de der ledninger over. Okay, nu burde jeg have god tid til det her. Come on. There we go. Woo! Okay, go, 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 go. Okay, this is the last one. Lækkert. Lad os se, om han overhovedet kommer herop. Det er ikke givet. Kan godt være, at han misser det. Gotcha! Oh, okay. Ja, det var ikke meningen, jeg skulle trykke væk fra det. Ved du hvad, lad os simpelthen bare snuppe en mere, shall we? Okay, jeg er helt heroppe. Her kommer jeg ind! Okay, så jeg skal helt derover. Og der er et skab derovre, jeg forhåbentlig kan jeg gemme mig i. Jeg er lige nødt til at vente på, at han skal... Go, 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 go. Oh. Så er jeg lige nødt til at vente. På, at han tjekker de andre steder. Og jeg kan se, at der er nogle cutter dernede også nemlig. Okay, I can take this first. Up, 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 up. Now I'm gonna wait. Jeg tror ikke, han kigger den her vej. Jo, split sekund. Nok til at han rent faktisk kunne finde mig. Okay, I will wait. Og han kigger igen nemlig. Wait. Now I can do it. Åh, oh, sprøjten er helt derop. Okay, rart at vide. Nu kan jeg smutte herover nemlig. Ja.
Now. Og så tjekker han stedet derovre nemlig. Hvis jeg er heldig, så kan jeg lige nøjagtigt nå at tage saven eller sprøjten. Bare en af de ene. Lad os bare snuppe den her først. Nej, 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 nej. Det kan jeg ikke nå. Op igen. Så tjekker han nemlig badeværelset her lige om lidt. Run, run, run. You can do it. Come on. Ah, nej. Hvorfor går den der tjekker nu? Go, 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 go. Go, go, man, go. Now. Go, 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 go. Go! Der vi går. Og jeg mangler stadigvæk toilettet. Okay, så langt så godt. Kan jeg nå det? So close. Og han har lige tjekket toilettet nemlig, så jeg burde have tid til at kunne gøre sådan her nu. Ah, shit! Oh! Det er jo min skyld. Min skyld. Stille og rolig her. Come on, stille og rolig. Der vi går. There we go. And now I'm gonna wait right here. Nu så kommer han op, tjekker badeværelset, og så tjekker han herop igen. Og så tjekker han det andet sted derefter. Okay, now, now, now. Go, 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 go. Han burde ikke tjekke hernede nu. Men lad os nu se, hvor heldig at jeg er. Perfekt. Op og hen sprøjten. There we go. Lige være sikker på, at han ikke lige pludselig drejer sig. For det kan han nemlig godt finde på.
Okay, så langt så godt. Come on, go away. Now. Ah, god damn it. Oh my god, han hørte mig. Skider ikke. Dame, din skiderik. Lige meget, så ordner jeg bare den her først. Så det burde jeg godt kunne nå. Perfekt. Så kan jeg over en det andet, mens jeg tjekker toilettet. Fordi jeg kunne forestille mig, at han går herop igen. Move, move your ass! There we go. Nu er det nok godt, nu har jeg taget swooperen, men I am not gonna take the chance. Ja, det er, ja, det kunne jeg godt have fundet, fordi han går derned og lige dobbelttjekker jo. Okay, go, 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 go. What are you doing? Okay, okay, okay. Der. Tjekker han op i mig, tjekker han badeværelset. Tjekker han op i mig igen, og så kan jeg nå at få ordnet træet nemlig. Now. Come on, come on. Perfekt. Så har jeg masser af tid til lige at gå op og få hentet den her. Oh my god, jeg får hurtigt igen. Right here. Så kan jeg komme op og lige få fikset det der først. Ah! Han hørte mig igen. This is annoying. Jeg er for hurtig. Og sjovt nok, så hører han mig selv, om han ikke kigger den her vej. Så hører han mig stadigvæk, åbenbart. Now. And I will wait patiently here. Not now, not now, not now, now. Og så tjekker han badeværelset her lige om lidt.
There we go. Whoa, whoa. Take the swooper. Just in case. Og så tjekker han det andet sted. Jeg burde have tid til det her. Hvis jeg ikke larmer her, selvfølgelig. There we go. Are you goddamn seriously? Det kan jeg ikke nå. This is so annoying. Go, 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 go. Han har lige tjekket badeværelset, ved jeg. Jeg går derop, når han går op. Now. Burde have tid til det her nu. There we go. Lad os bare snuppe den her. Når jeg nu alligevel er her. Hehe, lær det. Jeg burde have tid til det, for han tjekker op igen nemlig. So goddamn annoying. Jeg gør det en lille smule anderledes den her gang. For at se om det kommer til at gøre lidt en lille smule anderledes af leje. Now I can get this. Fordi han tjekker heroppe først nemlig. Men nu burde jeg have masser af tid til at kunne ordne det her nu. There we go. Op og forhentet den her. Go, go, go. Du har lige tjekket toilettet, ved jeg. Så det burde jeg sagtens have tid nok til nu, nemlig. Hvis jeg ikke larmer. There we go. Snup den der. Oh shit, shit. Ikke kig herop, ikke kig herop. Okay, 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 okay. Go, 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 please, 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 don't see me. Oh my
goodness. I skal ikke spørge mig om, hvordan han ikke så mig. Holy shit. Oh my goodness. Okay, okay, okay. Oh, no, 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 no. Oh. Go, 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 go. Wait here. Wait. Patiently. Wait. Not now. Not now. 1, 2. Now. I'm gonna check the change. Woo! Oh my god, mine damer og herrer. Jeg er rent faktisk klar det. Oh yeah! Nice! Tjekker lige optagelsen. Oh, that is perfect. Det tog lidt længere tid den her gang. Men hey, det er helt fint med mig. Ja, det her afsnit bliver også en lille smule længere, men ja, yeah, cool, I like it. Men tusind tak, fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg tilbage på din skærm. Pas godt på den anden derude til næste gang. Og I må også meget gerne abonnere på kanalen. Vi har bare opringet med klokken og alt det der snask. Det vil nemlig kunne godt, at jeg kunne fortsætte med det spil, og naturligvis så meget andet. Pas nu rigtig godt på hinanden derude til næste gang. Hej med jer.